Hej YouTube, jeg vil gerne lige lave en let's play igen. Så hvis I undrer jer, jeg skal lige sige noget. Altså jeg spiller mest ind på multiplayer, for tiden, så spiller jeg ikke så meget ind på singleplayer, hvor jeg kun har én. Men så på grund af, at jeg er meget uvenner med folk, så jeg er vant til folk snitter ind på mig for at dræbe mig. Og så derfor har jeg så taget lyden af, hvis I bare lige undrede over, hvorfor det ikke var lyd. Så ja, ellers Quick New World. Lad os bare kalde den YouTube. Og så More World Option. Og ja, vi spiller på 1,8,1, bare lige så ved det. Jeg kan ikke helt huske, hvor den er stavet til den. Et eller andet Gimme App. Break, tror jeg. Det er sådan der, tror jeg, man stavet til det. Jeg kan lige helt huske. Ah, den virkede ikke. Nå ja, og så skal lige ved, at mit skin kryber. Nej. Jeg har sat det her sukkerrør. Så lad os tage noget hug nummer 3. Og plejer hun at starte med at hug 2 stykker. Nej, nej, jeg skal hugge til. Jeg hugger bare det over. Nej, bare den ned. Nej, nej. Okay, hvad er det for? Okay. Så går vi ind på den. Så går vi. Så laver vi lige en hakke. Der. Hvorfor er der så mange får lige? Jern. Der er bare mange får. Det plejer at være sådan, at der er bare ingen får. Ja. Kun når man til allersidst. Nej, kun når man har overlevet den første nat er forbi. Hvor man der hvor der er større chance for, at man dør af monstre. Nå ja, hvis I... Det der med folk sniger sig ind på mig, og jeg så ikke vil have lyd på, det er på grund af, så kan man høre dem, deres trampen. Og så bliver jeg bare helt urolig og vender mig om, og så finder jeg ud af, at der ikke er nogen selvfølgelig. Så er det bare et dyr eller sådan noget. Nej, jeps, det var ikke... En økse. Okay, så skal vi noget mere. Jeg tror bare, vi laver vores hus her. Og ja, og der er også en ting, jeg vil vide. Altså, hvis der er nogen, der lige vidste noget om det. Det er sådan en myte, eller... Nej, han findes nok på Minecraft, men... En, der hedder Hivebine, tror jeg, han hedder. Jeg kan ikke helt udtale det. Men det er sådan en... En Minecraft-mand, der døde, eller sådan noget. Og så vil jeg gerne lige vide, om han... Om nogle af jer, der ser den her video, vil fortælle mig, om han overhovedet er med 1,8. Hvordan så? Kan jeg i hvert fald ikke få et tjø. Altså hvis nogen, der prøvede det eller sådan noget, kan sige, at jeg har set ham 1,8. Det var fint, hvordan så fik jeg ikke et chok, hvis jeg så ham. Og så vidste jeg, han var der. Lidt lige ja.
Og jeg kan lige høre en lille hvor der er blevet hentet. Og så kan man lige ødelægge videoen. Jeg håber jeg. Han er bare en lille møgeunge, ikke? Og han er ret sur, når man ikke må se mig spille computer. Nå, der er også et træ. Han ødelægger det hele. Åh, for helvede, mand. Så. Okay. Jeg skulle lige lave det færdigt. Jeg er vant til at alle dræbe mig, så lidt nervøs for, at man bare, der er så mange får, så man kan se bare går rundt, så man kan se, at jeg var lidt nervøs. Og en hakke. Skal noget mere. Jeg behøver ikke at lukke den. Der er jo ikke andre end mig herinde. Nå ja, det der jern havde glemt. På et stykke. Jeg får en skål. Otte stykker. Nej, jo, det er otte stykker. Og så er det mere. Vi skal også have en fønis. Jeg har så havde ikke mere tre, eller nok tre, jeg havde nok tre, men jeg drak nok af det. Ja, jeg skulle have noget. Okay, men jeg skal også have noget uld til en seng. Kom, prøv det hvide uld. Nå, for. Jeg dø. Sådan. Jeg tager træerne til min eget hus. Åh, jeg har glemt det, men jeg skal også have kød. Kom her, kom her, kom her. Så jeg har også nyttet 1,8, men jeg skal spise. Åh, det er stort lille træ. Nu vil jeg lige nok træ den ting. Den er proppet herinde. Men så fik jeg den. Så skal jeg have kylling. Der er nat. Nej, jeg havde glemt, at jeg skulle have kul. Og vent lige. Nå, okay. Det er også noget nyt med, at man kan styre lyset. Nå, må se. Noget klæde. Jo, ikke.